Okay, så er det så blevet tid til, at jeg skal sætte mit hold, og så trykker jeg her. Og skal så have holdt den her inde. Så vi starter med at tage Joe Willock ind på midtbanen her. Så tænker jeg 100% at vi skal have Anthony Gordon ind på holdet. Så skal vi have Fulham som hold. Jeg tænker ikke, der er så mange andre valgmuligheder. Joe Gomez som midtbane. Louis Dobbin. Ja, han er ikke så god. Så det er med at kigge på, hvor meget de sådan average har fået. Nathan Collins. Ja, han har ikke været for god. Slet ikke spillet. James Tompkins. Ja, det er lidt sløjvalg, jeg har her tilbage. Mikkel Damsgaard. Vi må skulle gå med noget Danish Dynamite her. Og så tager vi de her to i forsvaret. Så skal jeg så også have valgt anførbindet